Bettina, du behøver ikke jappe det igennem. Jeg behøver ikke at jappe det igennem. Nej, det er dejligt at vide. Alt godt. Jamen, det er så godt. Jeg har lovet at fortælle lidt om markedsføring på Acromec, og jeg vil fortælle lidt om, hvad vi fra MCH's side gør for at skabe synlighed omkring messen, men også hvad I som udstillere har af muligheder for at markedsføre jeres egen deltagelse. Jeg har lige taget det her roadmap med i dag, for lige at give jer et indblik i, hvor er det, vi er lige nu. Den 10. august, der åbnede vi for billetsalg til Acromec, og dermed skød vi også officielt markedsføring i gang. Jo tættere vi kommer på messen, jo mere vil vi også intensivere vores markedsføring. Så når vi når til slutspurten, slut oktober, start november, jamen, så vil I også opleve, at vi fra MCH's side vil lægge et endnu større tryk på markedsføringen. Det her er medieplanen, og som I kan se, så springer den næsten alle visuelle rammer her. Vi har gang i rigtig mange aktiviteter fra vores side af. Jeg vil ikke komme ind på det hele, det har vi ikke tid til i dag, selvom Claus siger, at vi har god tid. Men jeg vil komme ind på noget af det, og ellers så håber jeg bare, at den giver et ret fint indblik i, hvad det egentlig er, at vi arbejder på. Vores markedsføring, den er inddelt i vores nationale markedsføring og vores internationale markedsføring. Og hvis vi starter med vores nationale markedsføring, jamen så har vi lavet nogle større samarbejdsaftaler med landbrugsmedierne, Effektivt Landbrug og FBG-medier. Og som Claus han også nævnte, jamen så er de her alle tre medier i dag. I kan møde dem hernede i pausen lige om lidt. I kan møde dem efter vi er færdige ved 12-tiden. Og min opfordring er at gå ned og snakke med dem. Jeg ved, de har nogle gode fif med til jer. Snak med dem omkring jeres muligheder for at annoncere jeres messedeltagelse. For det er klart, det er vores opgave at sørge for, at der kommer besøgende på Acromec. Men når de først har besluttet sig for, at de gerne vil komme, så skal de også have et godt grundlag for at tage en beslutning om, at de skal gå ned til lige præcis jeres stande og besøge jer. Så snak med dem, hør om jeres muligheder. Vi har også lavet aftaler med yderligere 12 niche- og fagmedier, så vi på den måde sikrer, at vi dækker hele branchen rigtig godt. Det her, det er vores nye annonceudtryk. Som Claus også nævnte, så har vi været i gang med en større udvikling af de her annoncer, og det har udmøntet sig i de her 6 forskellige annonceudtryk, som vi kan bruge i lige præcis de her fag- og niche-medier, så vi sikrer, at vores modtagere synes, vi er relevante. Det samme visuelle udtryk, det går igen i vores digitale annoncering. Her der har jeg taget nogle displaybanner med, som vi har udviklet igen for at vise, at vi bruger det udtryk, der giver mening i lige præcis det medie, så vi både fremstår genkendelige, men at vi også fremstår relevante. Og der kan I se, der kører også lige en stemningsvideo derovre. Så har jeg taget den her med i forhold til vores internationale markedsføring, fordi at vi har et skærpet fokus den her gang på at markedsføre Acromec i Østersølandene og i de nordiske lande og i nærområderne helt generelt. Det her vi vurderer, at vi har en god chance for at hente besøgende til jer. Så det er her, vi kommer til at lægge vores kræfter. Vi alle er allerede i rigtig fuld gang med vores internationale markedsføring. Så det er ligesom her, vi aktivt forsøger at hente besøgende fra. Vi har foretaget en hel del medieindkøb, så vi også sikrer, at vi er synlige derude. Det er de her lande, vi har medieindkøb i. I kender helt sikkert mange af de her medier. Og de lande, vi ikke får dækket via de her medieindkøb, der er vi selvfølgelig synlige med alt, hvad der hedder Google Ads og Paid Social osv. Acromec er også på de sociale medier. Vi er på LinkedIn, Instagram, Facebook og TikTok. Og hvis I ikke allerede følger med, så vil jeg helt klart anbefale at gå ind og følge med i, hvad det er, vi laver. Vi poster en masse indhold frem mod messen. Det kan være aktiviteter, nyheder, praktiske informationer. Men vi kommer faktisk også til at poste rigtig meget indhold, som tapper ind i jer som udstillere. Og det gør vi, fordi nogen har måske allerede set Kasper, min gode makker, der står herovre. Han er content creator her i MCH, og vi har faktisk haft rygende travlt i august måned, fordi vi har været ude at besøge nogle af jer udstillere på Acromec. Og det kommer der nogle ret gode og underholdende videoer ud af. Her der forsøger vi ligesom at give et indblik i, hvad er det, I som udstillere kommer med, og hvad er det, som man som besøgende kan glæde sig til at opleve på Acromec.
Målet med de her videoer, jamen det er, at når landmanden kommer hjem, sætter sig i sin sofa, scroller igennem sit feed og møder en Agromec-video, så skal vi meget gerne have skabt et smil og et grin på læben. Og hvis vi har gjort det, så er vores mission faktisk nået. Og hvis han ovenikøbet også har sat et kryds i kalenderen til Agromec, så er vi jo mega glade. Jeg har også en nyhed med til jer i dag faktisk. Det er nemlig sådan, at vi har udviklet et helt nyt koncept, et nyt format til TikTok, når vi udkommer med Kasper bliver landmand den 19. september. Og det er en miniserie, der er produceret af Kasper. Det er Kasper, der er med. Kasper han er ude og besøge Hans. Og Hans han er tidligere MCH-praktikant, men han er også landmandssøn. Og han ved en hel del om, hvordan det er, man driver et landbrug. Og det er der kommet 10 afsnit ud af, som udkommer som sagt den 19. september. Og i dagens anledning, der har Kasper sørget for, at der er en lille trailer, vi alle sammen kan se. Så det tænker jeg faktisk, hvis I er friske på det, så afspiller jeg den. Nøjhånd, så er jeg klar til, at vi skal ud og fodre køer. Hans, det er gået galt. Hvad skal jeg så gøre nu? Det er jo sindssygt, at dyrene de selv kan det. Blev du lidt våd? Åh, det er julen, lille ko. Velkommen til. Hold nu lidt, mand! Så hvis du skulle rangere mig fra 1 til 10, hvor god en landmand vil du så sige, jeg er blevet? Ja, og det er jo spændende at se, hvor mange karakterer du får der, Kasper. Som I måske allerede kan fornemme, så ved Kasper ingenting om landbrug. Men det er jo egentlig også det, der gør det hele lidt sjovt, og der er han heldigvis i kyndige hænder af Hans. Og Kasper han får lov til at køre ATV, traktor, du skal fodre køer, malke. Ja, der er ikke det, du ikke bliver kastet ud i den her serie her. Formålet er selvfølgelig, at vi vil rigtig gerne i kontakt med den unge målgruppe, fordi vi ved godt, at det er en målgruppe, vi har svært ved at komme i kontakt med via nogle af vores andre mere traditionelle kanaler. Det var bare lidt af det, vi gør. Og så er det helt store spørgsmål jo, men hvad kan I gøre? I 2024, der var I mega aktive på de sociale medier. I lavede videoer op, I postede og teasede for, at I deltager på Agromec. I lagde op, da opbygningsdagene gik i gang herude fra, da messen gik i gang, og efter messen var slut, jamen, så lagde I også op. Og den succes vil vi jo rigtig gerne, at vi kan gentage sammen. Så vi har udviklet et branding kit til jer. Det er et gratis tilbud, og det består af flere forskellige elementer. Nogle af de elementer, det er nogle SoMe-banner, vi har lavet. Det her, det er vores plug-and-play-udgave. Som I kan se, så tapper den ind i vores annonceudtryk. Der findes de her 6 forskellige modeller. Vælge den, der giver bedst mening i forhold til det produkt, I står med, og vælge det banner, der passer til den hal, I også står i. Så har vi Pro-udgaven. Her har I mulighed for at sætte jeres eget præg på banneret. I kan indsætte et billede af jeres sælgerteam. Det kan være en nyhed, I kommer med, men også jeres virksomhedslogo selvfølgelig. Og det fås i samme 3 SoMe-venlige formater. En anden ting, jeg også vil opfordre jer til at gøre brug af, det er vores invitationskoder. Det er sådan, at I som udstiller har 500 invitationskoder, I kan bruge. Unikke invitationskoder, vel og mærket. Download vores invitation, og få sendt de her invitationskoder ud til de kunder og det netværk, I gerne vil have, besøger jeres stand. Det er sådan, at jeres kunde får en billet gratis. I står for 50% af billetprisen, og MCH og Agromec påtager sig den anden halvdel af billetprisen. Så det er altså en unik mulighed, I har for at sikre, at I får de kunder forbi jeres stand, som I også drømmer om kommer forbi. Og så tog jeg lige det her tal med, fordi jeg synes, det var ret sigende. Det er fra Agromec 2024. 27% af de besøgende er blevet opmærksom på messen efter en invitation fra en udstiller. Og det er ret mange. Og det viser lidt om, hvor stor en rolle jeres markedsføring egentlig spiller i det her også. Det sidste slide, jeg har med, det er QR-koden. Og ved at scanne den der, så kommer I direkte ind til branding-kittet, vi har lavet til jer. Så hvis I får talt med medierne, hvis I får brugt jeres sociale medier, I får hentet vores branding-kit, og I får aktiveret jeres invitationskoder, så synes jeg faktisk allerede, at I er ret godt på vej til at markedsføre jeres egen deltagelse, når I går fra her i dag.
Så det var alt, hvad jeg havde. Ja, vent lige. Tak til jer. Velkommen. Rigtig godt oplæg og meget spændende ting, både som vi gør, men også som man som udstiller kan gøre. Og nu er vi foran tidsplan, så du slipper ikke. Det er i orden. Er der nogen spørgsmål? Altså Tina er her jo hele dagen, men er der nogen spørgsmål til det her med markedsføring og hvad man kan gøre og de tanker, der ligger bag? Fordi så kan vi godt lige tage et enkelt eller to. Ja, der var en hånd der. Rejs dig gerne op og tal højt, klart og tydeligt. Ja. Jeg skal lige være helt Altså med på igennem det. udstillerportalen, tænker du? Ja. Altså de banner, jeg har med i dag, dem går I simpelthen bare ind og henter via det her link. De ligger inde på vores hjemmeside, så de er frit tilgængelige. Tænk du på de banner, som Kim talte om før, eller hvad? Ja. Ja. Så hvis det er store banner, hvor man skal have hånden, eller ikke hånden, have penge op i lommen, så skal man tale med nogen, og de her, dem finder man derinde, de ligger der. Ja, lige præcis. Og så vil jeg også bare lige sige egentlig, at i forhold til vores videoproduktion, jamen, så vil vi jo selvfølgelig rigtig gerne, at vi kunne nå ud til jer alle sammen. Der er faktisk ikke noget, vi heller vil. Det er vores tid bare desværre ikke til, men vi kommer til at fortsætte med at producere indhold under messen. Så der vil man altså også kunne fange os derude. Og sidder man nu og har sådan en mega stor nyhed, som man godt kunne tænke sig, at vi kommer ned og kigger på, så send mig en mail, og så skal jeg se, hvordan at hele planen den kan skrues sammen. Godt spørgsmål. Er der flere spørgsmål? Er der nogen, der har... Det var ikke en hånd derovre. Nej, der er ikke flere spørgsmål. Godt. Tak til dig, Tina. Velkommen. Så er vi nået til pausen. Jeg ved ikke, om der er et pause. Dias, vi kigger lige. Det var der. Ja, det var der. Men ja. Nu er der pause til 15:15. Der er kaffe dernede, og som sagt, alle de her gode folk, I kan snakke med, landbrugsmedierne og så videre, få snakket med dem, og så pause til 15:15. Godt, vi ses lige om lidt. Nå, nu er pausen ved at være slut, så nu skal vi ned og sidde igen. Jeg håber, I har haft nogle gode snakke med dem, der står nede bag lokalet her i pausen. Og så har vi sidste runde, inden der er frokost. Og der har vi Maj-Britt, Christian og Maja, der skal sige noget. Og vi starter med Maj-Britt. Ja, du kan godt lige så stille lægge ud, mens de sidste kommer ind. Maj-Britt. Og fjernbetjeningen, den ligger der? Ja, det er bare godt. Jamen, hej, jeg hedder Maj-Britt. Jeg har lidt forskellige ansvarsområder her på Agromec, men det jeg skal fortælle jer lidt om nu her, det er vores mulighed for indsamling af leads. Vi har en såkaldt webapp, som man kan bruge til at samle leads, som hedder MCH Leadscan. Det er gratis at benytte. Og man gemmer simpelthen den her ned på sin telefon som en favorit. Så kan man bruge sin telefon til at scanne stregkoden på de besøgendes billet. Og så kan man både følge med under messen, og så samlet til sidst få en oversigt. Det er en lille smule kringlet at komme i gang med, så det er det, jeg lige vil gennemgå nu her. Og alle de her slides, dem får I også tilsendt via udstillerinfo bagefter, så der er I behøver ikke tage billeder og sådan noget nu. Som Christian fortæller om her bagefter, så har vi jo det her hele samlede MCH 365 med alle værktøjerne den her gang. Og for at komme i gang med det her leadscan, så skal man ind og oprette udstillerkort først. Så man kommer ind, så ser man det her. Så skal man ned og vælge, hvilken messe man er på. Hvis man er her i huset til flere messer, vil der jo være flere valgmuligheder. Man vælger Agromec.
Så skal man have planlagt noget. Så går man herover. Skal vi lige have den der? Se mere her, hvor man kan lave adgangskort. Så skal man lige scrolle lidt ned og folde den her ud ved print adgangskort. Og trykke tast og print dine adgangskort her. Så forlader vi MCH 365 og ryger over i det system, I forhåbentlig kender for udstillerkort. Når man så har lavet udstillerkort til sit standpersonale, så kan man gå ind og lave brugere til MCH LeadScan. Og det gør man så ved at trykke brugere. Nu er jeg inde på vores eksempelstand her, MCH-standen, og så har jeg oprettet et udstillerkort til mig selv. Altså står jeg her på listen. Så skal man trykke redigere. Så udfylder jeg med min e-mail. Jeg vælger en adgangskode, gentager adgangskoden, og husker lige at trykke på gem. Vigtigt. Har man nu 20 på den her stand, man skal lave brugere til, så skal man alle sammen ind og vælge en separat e-mail herinde, men man kan vælge at angive en standard adgangskode til dem alle sammen, så man ikke skal sidde og finde på 20 forskellige koder. Og så kan man bare sende den samme kode ud til sige dem alle sammen, I har den her adgangskode. Det her det er så selve MCH LeadScan. Der vil I blive mødt af den her startskærm, hvor man selvfølgelig taster sin e-mail og sin adgangskode, trykker login. Første gang vil man blive mødt af den her tomme oversigt, fordi man har jo ikke scannet noget endnu. Så har man nogle forskellige muligheder hernede. Trykker man scan, skal man lige huske at sige, ja, kameraet må gerne benyttes. Og så kan man scanne stregkoden, og så kommer man herind. Nu er den her tom, fordi der ikke lige er noget, men den vil være udfyldt, når det er. Med de informationer, som personen har indtastet. Og man kan også køre lidt længere ned her. Og det er simpelthen sådan en standard spørgeramme, der er sat op fra vores side af, og den kan man ikke ændre på. Yes. Har man nu lidt problemer med at få den her til at scanne, så kan man også trykke på sådan en pil derinde, og så kommer man ind til en tom, så der er mulighed for at udfylde det, hvis det nu driller lidt. Det her det er indstillingerne. Man kan skifte til engelsk også. Så har man mulighed for at hente sine egne leads ned her, eller sende det. Kan vi lige gå tilbage? Vi går lige lidt tilbage. Efter messen, eller under, kan man også finde alle leadsene herinde, hvor I lavede brugere, under Export Leads. Så kan man også man kan også se, hvem har samlet hvilke leads, på hvilke dage. Man kan få en samlet rapport, man kan få for en specifik person. Og så er det jo så op til jer at bruge dem bagefter. Og som sagt er der nogle standardoplysninger her. Så bliver man også spurgt til, ønsker personen at modtage materiale? Ja, nej. Der er mulighed for, at man kan tage et billede og gemme ind. Det kan være et billede af personen, så man lige kan huske, hvordan ser vedkommende ud. Det kan være, hvis I har lavet en skitse af et eller andet, så kan man lige tage et billede af det og gemme ned. Og man kan rate leadet fra 1 til 5. Det er ligesom det, der er i det. Der er et enkelt spørgsmål hernede. Ja, de kan se deres egne leads. Nej. Nej, desværre. De vil komme til at ligge her på startsiden. Kun ens egne, ja. Kan man tilføje tekst? Der er et notefelt også, ja, hvor man kan skrive noget i.
Jamen, så har jeg faktisk ikke mere. Tak. Tak, Maj-Britt. Skal vi lige give Maj-Britt en hånd? Og du siger, at den information den bliver tilsendt og ligger inde i systemet. Kan man ringe til dig, hvis nu det går helt i sort? Ja. Godt. Det hørte vi alle sammen. Så hvis det ikke virker, eller der er et eller andet, der er knas med, så kan man også ringe til Maj-Britt. Christian, så er det dig, digital projektleder. Du skal tale om at få det meste ud af 365-systemet. Det skal jeg. Ja, fjernting, den ligger derovre. Det er den store fjernting, du skal tage. Yes. Godt, ordet er dit. De virker lige store, Claus, synes jeg. Men, Gør de det? Ja, det gør det. Jamen, så tager du bare en af dem. Vi ser, hvad der sker. Ja. Det så rigtigt ud. Jeg hedder Christian. Jeg er digital projektleder i MTH, og nu skal jeg lige fortælle jer lidt om vores udstillerplatform, som vi kalder MTH 365. Det er sådan, at for cirka 5 år siden, der tog vi et skifte her i MTH, og valgte at lave lidt om på vores hjemmesider til vores messer. Blandt andet presset af corona på det tidspunkt, men også fordi, at vi ville egentlig gerne skabe en platform, som for det første gjorde det nemmere for jer at berige jeres profiler. Vi havde allerede et udstillerkatalog, et digitalt udstillerkatalog dengang, men det var måske ikke så moderne. Så ville vi gerne løfte hele den digitale oplevelse for jer. Vi vil også gerne samle al interaktion med MTH et sted, så I ikke skal logge ind i 2, 3, 4 forskellige systemer. Det er vi langt om længe kommet i mål med nu. Og så vil vi gerne have alt jeres content, alt det I bruger så meget energi på at lægge op, have det til at fylde mere på vores websites. Så vi skabte den her platform, som vi kalder 365. Og den hedder 365, fordi det er 365, det vil sige, det er noget, I kan bruge året rundt, og ikke kun, når I er på vej på messe eller er på messen. I kan også bruge det efter messen, mellem messerne. I kan løbende oprette nyt indhold, lægge nyheder op, ændre i jeres profiltekst, eller lave nye kontaktpersoner, eller hvad I har lyst til. Og det I kan derinde, jamen det er som sagt at oprette produkter, I kan oprette events, og det kan både være events, der foregår mens messen sker, altså noget, der foregår ude på jeres stand. Det kan også være en produktdemo, I har derhjemme i virksomheden, eller et webinar, I afholder, som I gerne vil reklamere for at nå ud til mange med. I kan oprette nyheder, artikler og cases, og nyheder, artikler og cases, det er egentlig lidt 3 sider af samme sag. Det er sådan... Det ene er noget, der har noget aktualitet, noget andet er sådan lidt mere baggrundsinformation, og så er der casen, hvor I kan vise et eller andet konkret problem, I har løst for en kunde. Og så kan I skabe trafik ind til jeres eget website for de her udstillerprofiler. Det ser vi, at der bliver genereret leads kontinuerligt. Der er mulighed både for at følge link over på jeres website inden for jeres profil, men der er også mulighed for at udfylde en lille formular, der afsender en e-mail til den e-mailadresse, I nu angiver, så I kan få kontakt med kunderne hurtigst muligt og nemmest muligt. Så har vi indført et begreb, vi kalder digital bæredygtighed, og det har vi, fordi i det gamle katalog, der tog vi egentlig, når messen var over, så tog vi det hele, og så hældte vi det ud. Sådan meget traditionel offline tilgang til det, at jamen, det er jo et katalog, så vi skal have et nyt katalog igen. Men nu bevarer vi altså alt det, I taster ind i det her system. Der er ikke noget, der bliver slettet. I kan tænde og slukke for det. I kan redigere i det løbende. Vi hælder ikke noget ud. Og er I med på mere end en messe, jamen, så kan I også genbruge noget af materialet på tværs af messerne. Det har vi jo mange udstillere i MTH der. Yes. Jamen, jeg har været meget inde omkring det her med de centrale funktionaliteter med at oprette produkter og nyheder og artikler. Der er også kontaktpersoner, og fælles for det her, lige undtagen links, der har I 3 til rådighed. Men med alt det andet, der kan I oprette lige så mange, I har lyst til. Der er ikke nogen øvre grænse, om det er 3 eller 5 eller 20 eller 50. Det er helt op til jer. Og det her, det vil være indgangssiden til det.
overblikket, og det er mest for at vise de her menupunkter herovre, lige for, nu vil jeg ikke gennemgå dem alle sammen, for det bliver meget tungt så, men jeg vil bare lige vise jer de centrale ting, som er vigtige at have styr på, når I skal i gang med det her. I har 2 vigtige menupunkter. Der er den, der hedder stamdata, og så er der messepræsentation. Og stamdata, det skal I se som sådan en slags fallback-profil til hvis I ikke længere har en stand på en messe, jamen, så vil det være det, I taster ind her, der bliver vist. Eller hvis I skriver kontrakt på en ny messe, det kan være, at der er nogle af jer, der skal på entreprenør og håndværk også, for eksempel. Jamen, så vil, i stedet for, at I så bliver vist med en tom profil inde på entreprenør og håndværks hjemmeside, jamen, så vil det være det, I skriver herinde under stamdata. Det er også her, I uploader logo, baggrundsbanner til topbanneret. I kan definere brand colors, sådan så I får skabt sådan et lille website, kan man sige, som lugter og smager af jeres brand specifikt. Og så har vi messepræsentationen, som er endnu vigtigere, og det er den messespecifikke profil, kan man sige. Og det her, vi har mange, som sagt, udstillere i MCH, der er med på mere end en messe, og her kan man altså differentiere, hvordan man gerne vil tage sig ud på den enkelte messe. Så når man klikker sig ind på den, jamen, så skal man i første omgang vælge, hvad for en messe man udfylder til. Nu er det lige Food Expo, det her eksempel. Og så har vi vi har også et profiltekstfelt herinde på både dansk og engelsk, som man kan udfylde. Har man ikke udfyldt det her, jamen, så vil det være profilteksten fra stamdata, der bliver vist. Har man udfyldt det, så går det ind og overruler på den pågældende messe. Og her kan man jo så altså have en profil på Acromec og en anden på entreprenør og håndværk osv. osv. Vigtigt, interesseområderne. Det er meget, meget vigtigt, at I får sat nogle krydser hernede i de emner, kategorier, som definerer jer, og som I føler, I hører hjemme i. Fordi det gør, at de besøgende, når de går ind på websitet og laver sorteringer og filtreringer, så kan de finde lige præcis jer, når de gerne vil dykke ned i de ting, der interesserer dem. Så super vigtigt, at I får sat nogle flueben her. Her har vi et eksempel på en udfyldt profil, hvordan det ser ud. Der er det her topbanner, der er en brand color her, der er angivet, der er et logo, link til hjemmeside. I kan også opliste repræsenterede brands eller varemærker og virksomheder, hvis I har nogen med på jeres stand, som I gerne vil fremhæve. Så har vi de her interesseområder, der er angivet hernede, og så forskellige data fra det her stamdata med virksomheden, hvor den ligger henne, og hvor mange medarbejdere der er og sådan nogle ting. Herover ligger der en kontaktperson, og herinde i midten har vi profilteksten. Nedenunder vil der så være alt det content, I skaber, jeres nyheder, video, I lægger op, produkter, events, cases, det hele vil være herinde i sådan en lille bouillon-terning af alt det, I har med på Acromec. Her er et eksempel på en Food Expo-udstiller, der har oprettet en masse produkter, som ligger her nede under profilen i sådan en listevisning. Og her, hvordan det tager sig ud, når man klikker sig ind på produktet og læser mere om det. Her kan man gå videre og læse mere om andre produkter, de har oprettet, og der vil også være et link til jeres udstillerprofil herindefra. Og det er i virkeligheden sådan en ret central læring at tage med. Det er, at jo mere content I lægger op, det vil sige jo flere produkter og flere nyheder, artikler og cases I laver, jo flere veje er der ind til jeres profil. Jo nemmere bliver det for de besøgende at finde lige præcis jer. Og det gør også, at der er sådan set ikke forskel på, om man er en enkeltmandsvirksomhed, eller man er en stor virksomhed med 2.000 medarbejdere. Alle har muligheden for at fylde lige meget på acromec.dk. Så det er bare med at udnytte det, kan man sige. Her har vi nyhedsoverblikket, som det ser ud. Altså, der kommer en listevisning ind på websitet af de her nyheder. Og nu ved jeg ikke lige, hvordan de er sorteret på Acromec, men der er ligesom 2 måder at gøre det på. Det kan enten være kronologisk eller alfabetisk.
Og der vil I så indgå, at man har også mulighed for at søge, man har mulighed for at filtrere på typer og interesseområder, hvis man gerne vil dykke ned i lige præcis det, der interesserer en som besøgende. Så sørg for at få skrevet nogle nyheder, få uploadet nogle produkter og komme ud og ligge i de her listevisninger, så I bliver nemmere at finde. Ja, det er lidt det samme her. Og bare lige for at illustrere, hvordan det ser ud, hvis man søger på en profil, der ikke er udfyldt, jamen, så vil man få sådan et billede herop. Der står MSH Mescenter Herning, det er vores egen testbruger, og så er der ikke noget logo på, der er ikke nogen profiltekst, der er ikke nogen kontaktpersoner. Det giver måske ikke så meget lyst til at klikke videre. Hvorimod, hvis den er udfyldt, jamen, så har vi profilteksten, et uddrag af den. Der er noget kontaktmuligheder, der er et logo på. Man kan se, hvor meget content vi har lagt op, og der er en kontaktperson på også. Og klikker man sig ind på profilen, så ser den jo heller ikke voldsomt spændende ud, hvis I ikke har udfyldt den. Det her det er listevisningen over, altså udstillerlisten kan vi kalde det, hvordan den ser ud. Der er der også nogen, der ikke har haft mulighed for at gå ind endnu, som skiller sig lidt ud her. Hvorimod en udfyldt profil, jamen så igen, så har vi har topbanner, vi har en brand color, vi har alt fra stamdata, og så kommer content herned af. Alt det, vi har udfyldt og lagt op. Så er der kommet noget nyt i forhold til sidste gang, vi afholdt messe, og det er vores tekniske bestillinger, som vi har åbnet for her lige i forsommeren. En helt ny shop, og for at komme ind i den, jamen, så skal I altså, som Majbert sagde, I skal vælge messen, og så skal I faktisk også vælge jeres stand, fordi nogle af jer har mere end én stand, og der er det vigtigt, at vi ved, hvad er det for en stand, I bestiller strøm og bord og stole til, så vi ikke får lavet skud mod af det. Og hvis I går herover og leder efter jeres stand, og den ikke er der, eller den er sådan tonet ud i grå, så er det fordi standtegningen ikke er lavet i vores tekniske tegnstue endnu. Og så kan I altså ikke bestille varer endnu. Og det er fordi, at noget af det nye, vi har indført i shoppen, det er, at vi har lavet et digitalt placeringsværktøj, som gør, at når I bestiller for eksempel stikkontakter i gamle dage, har jeg lyst til at sige, jamen så skulle man printe standtegningen ud, og så tegne ind med en blyant eller kuglepen, og så scanne den ind og sende den til os. Vi trådte ind i 2026 og har lavet sådan et digitalt placeringsværktøj, så det kan I gøre, mens I foretager de her bestillinger nu. Og derfor er det nødvendigt, at vi har den her standtegning, for ellers så kan I ikke hive stikkontakterne ind. Der er 2 kurve, når I kommer ind. Der er noget mad og drikke, og så er der det, der hører til standen. Og det er fordi, de kører 2 forskellige check-ud-forløb, kan man sige. Så derfor skal I foretage de her bestillinger af 2 omgange. Altså alt det tekniske, bord, stole, lys, gulvtæpper, alt hvad der ellers er. Og så mad og drikke i en anden shop. Og det er simpelthen delt op i kategorier, som nogle af jer måske vil kende fra den gamle. Der er lavet en lille smule om på varegrupperne, men ellers så vil jeg tro, det ligner sig selv, og det opfører sig forhåbentlig, som I kender det fra alle mulige andre webshops, at I putter dem i kurv. Og så er der lige det med, hvis I har valgt en vare, der er en placeringsvare. Det kan I se ude på varen, når I klikker på den, at så står der sådan en lille label på, hvor der står placeringsvare. Men det vil også komme, lige snart I har lagt den i, så får I mulighed for at placere varen. Og gør I det ikke med det samme, jamen så har I mulighed for at vende tilbage. Der vil hele tiden være sådan en lille ikon, der kan kalde den her standtegning frem, hvor I så skal trække varen ind heroppe fra og ind på standtegningen, der hvor den skal være. Ja, spørgsmål? Hvor der er hvad? Ja. Det står heroppe. Din stand vender som på halvplanen. Det vil sige, I kan godt regne med, at altså, den er ikke drejet i forhold til, hvis I ser halvplanen, og jeres stand den vender sådan her, så vil det også være sådan, den ser ud inde på den digitale. Hvis jeres stand den er skrå, hvis den skulle være sådan drejet en lille smule, så vil den altid være rettet op med uret.
Så det er sådan en regel. Der er også mulighed for, at herindefra, så kan I klikke på se hele halvplanen, så får I ligesom det hele op og kan se, hvor ligger jeg henne i forhold til de andre stande og sådan noget. Men ja, relevant spørgsmål. Hvordan vender min stand egentlig? Men den vender altså ligesom den gør på halvplanen. Yes, så træk varerne ind og placer den. De her prikker, de repræsenterer, afstanden mellem 2 prikker repræsenterer 33,3 cm. Det vil sige, 3 gange 3, det er jo så en kvadratmeter, kan man regne med. Yes. Udover shoppen, så har vi så det, vi førhen kaldte for udstillerhåndbogen. Det ligger herinde, praktisk information. Det har vi komprimeret og forsøgt at dele op, så det bliver mere overskueligt. Der ligger alt om opbygning og åbningstider og deadlines og forberedelser til messen osv. Det kan I finde derinde. Der er også en FAQ, som vi vil udbygge løbende i takt med, at vi får spørgsmål fra jer på ting, I ikke lige synes, I kan finde, eller hvad gør jeg lige her, og så videre. Der ligger kort, der ligger halvplaner. Ja, her kan I se det her ikon, som altså er sticky, hvis der er et eller andet, jeg har glemt at placere på min standtegning, så vil det forfølge mig. Og man kan ikke afgive sine ordre, før man har placeret alle varerne. Så først når man har trukket dem alle sammen ind på tegningen, kan man sende den afsted. Ja. Ja, det var lige nogle takeaways, altså for lige at opsummere. Sørg for at få udfyldt jeres profil under messepræsentationer. Sørg for at få sat nogle kryds i de her interesseområder for at blive fundet. Definere den her brand color, indsætte et topbanner for at give et sådan mere look and feel af jeres virksomhed, så ser det bare lidt mere spændende ud. Opret kontaktpersoner. Det er altid dejligt at få sat nogle ansigter på, hvis man som besøgende gerne vil i kontakt med jer. Skriv artikler og nyheder og cases, events, alt hvad I overhovedet kan slippe afsted med at oprette produkter for at skabe flere veje ind til jeres profil. Ja, jeg har kun én virksomhedsprofil, så jo mere I skaber af content, jo nemmere er det at finde jer. Og det gælder altså også, hvis I har 2, 3, 4 stande. Der er kun én profil per virksomhed. Yes. Og så husk at bestille de her tekniske ydelser ind i shoppen, og husk deadline, som formentlig bliver sendt til jer på et udstiller-nyt. Og læs praktisk information om opbygning og regler og alt muligt ellers derinde. Det tror jeg, det var det, jeg havde at sige. Er der nogen spørgsmål? Der var et der. Ja, der tror jeg, altså du kan jo enten ringe til naboen, hvis du kender dem og i forbindelse med dem, men ellers ring til vores teknisk service. Vi får lagt det ind sådan nu, at vi faktisk spørger alle udstillere, om de har brug for en væg, og hvis de har de sig selv en med, eller bruger de vores væg. Nu ved jeg ikke lige, hvordan det er på Aquamec med vægge og sådan noget. Det er lidt forskelligt per messe. Men så vil vi i hvert fald kende til det over i teknisk, om naboen har en væg med eller ej. Og så kan vi spørge dem, tænker jeg. Men det er ikke noget, du kan se derinde, fordi det er jo noget, de tager stilling til op til messen. Mm. Sabrina, du har lige en kommentar. Yes, lige præcis. Tag fat i sælgerne. Godt. Og det vil jeg også sige generelt i forhold til 365. Der er videoer derinde, der er hjælpetekster, og der er også en e-mailadresse, som jeg sidder på, blandt andet. Så endelig skriv, tag fat i os, hvis I har nogle spørgsmål eller noget, I ikke kan finde ud af, eller der ikke giver mening for jer. Endelig hiv fat i os, så hjælper vi jer gerne. Præcis. Godt. Vi giver Christian hånd, mens vi får Maja op på scenen. Maja, du er sidste indslag inden frokosten. Er det rigtigt? Og du er fra Organizer. Ja. Godt. Ordet er dit. Tak. Skal lige se. Yes,
Som sagt, jeg kommer fra Organizer, og jeg har taget et par kollegaer med, der står nede bagved, Annika og Annette. Og efter mit oplæg, så er vi klar til at svare på spørgsmål, hvis der er noget i forhold til det, jeg fortæller om. Organizer, vi er så heldige, at vi igen i år står for logistikken omkring at håndtere de internationale gæster, som I har mulighed for at invitere. Og jeg vil lige fortælle lidt om processen i det hele. Vi står blandt andet for at sende invitationen ud, som I har liggende på bordene, og I kan se, vi står for hotelfordelingen, så når vi ved, hvem der kommer og hvor mange der kommer, så sidder vi og fordeler dem ud på hotellerne. Vi forsøger så vidt muligt at sørge for, at de gæster, der er inviteret af en udstiller, bliver sat på det samme hotel, så det er nemt for udstillerne at henvende sig til dem og samle dem. Vi sørger for shuttle service. Det er blandt andet, når de kommer med fly til Billund, når de skal transporteres til messen, til hotellerne og til festmiddagen tirsdag aften. Så samlet set så sørger vi for, at de får en helhedsoplevelse, hvor de løbende kan have dialog med os, så vi kan hjælpe dem til Agromec. Og som der lige kom op lidt tidligere i dag, så er der jo 2 rejsepakker. Den ene, den hedder Insight, og det er for gæster, der kommer inden for Europa. Der er der shuttle service, 2 overnatninger, festmiddag tirsdag aften og entré til messen inkluderet. Så har vi den pakke, der hedder Outside, og det er egentlig det samme, der er bare en ekstra nat på, så det er 3 nætter, vi tilbyder. Prisen, det er 165 €. Det får gæsterne mulighed for at betale, når de tilmelder sig. Hvis der er nogen, der ønsker ekstra overnatning, så er det også en mulighed. Der er prisen 1.250 kroner per nat. Hvis nogen af jer ønsker, at vi hjælper med overnatning, så er det også prisen, vi kan tilbyde. Så skal I bare henvende jer til os. Så finder vi ud af det. Så har jeg lige listet nogle af de vigtigste deadlines her, inden at vi begynder at sende de første invitationer ud. Den 31. august, indtil da, det er jo på mandag, der hjælper vi med at taste gæsteemner ind. Der har I mulighed for at sende en samlet liste til os, og så taster vi dem ind i systemet, så Agromec kan gennemgå dem og godkende forhåbentlig alle sammen. Den 3. september, der er første deadline. Hvis I vil have jeres firmanavn på invitationen, så skal I have indstillet gæsteemnerne senest den 3. september. Fordi den 8. september, der sender vi første runde af invitationer ud. Og så sidste deadline, jeg lige har skrevet på her, det er den 17. september. Det er sidste frist for at indstille gæsteemner. Efter den dato, så lukker vi for tilmeldingssystemet, så kan I kun orientere jer omkring jeres gæsteemners status derinde. Og det er også det, der er smart ved at indstille gæsteemner. I kan løbende følge med i processen. Har gæsteemnerne fået deres invitation? Har de godkendt den? Har de afvist den? Og så videre. Så det er også et redskab for jer at melde jer til, hvis I har nogle udenlandske gæster, I gerne vil invitere. Hotelfordelingen starter vi på den 29. oktober. Så hvis der er nogen af jer udstillere, der ønsker overnatning og har ønsker om at bo på samme hotel som jeres gæster, så skal vi gerne have besked før den 29. oktober, fordi så kan vi tage højde for det. Vi kan ikke garantere, at I kommer til at bo på samme hotel som dem, men vi vil gøre vores bedste for, at det går op, så I nemt kan tilbringe tid med dem og måske arrangere nogle arrangementer, noget middag, frokost, et eller andet for dem, hvis det er det, I har planer om. Og i den forbindelse, der vil jeg også lige nævne, at hvis der er nogen af jer, der
har gæsteemner, I gerne vil have med ud på virksomhedsbesøg, men ikke lige ved, hvordan I kommer i gang med det, så kan I også skrive til os, så kan vi hjælpe jer i gang med processen og sætte jer i kontakt med nogen, der kan hjælpe jer. Ja. Hvis jeg nu gerne vil invitere en gæst, og der er en anden, som udstiller på Agromax, som har inviteret samme gæst, for jeg Ja. Ja, altså... Ja, det gør gæsten til. Altså, vi sidder og gennemgår alle gæsteemner, der bliver indstillet. Hvis der er nogen, der dubletter, så fjerner vi dem fra listen. Men hvis det er før 3. september, før første udsendelse, så kan begge navne komme på invitationen, begge virksomheder. Ja. Så kan du se det derinde. Ja, så kan du se i systemet, at den er noteret som en dublet. Ja. Men før den 3. september, hvis gæsten er indstillet der, så kan begge virksomheder komme på invitationen. Ja. Yes. Og så sørger vi for shuttle service. Så hvis gæsterne de kommer med fly til Billund, så sørger vi for, at der er busser, der transporterer dem enten til messecentret eller til hotellet. Det afhænger lidt af, hvad tid de kommer. Og vi spørger dem jo, når de registrerer sig, hvad tid de forventer at komme. Vi er godt klar over, at de ikke på det tidspunkt nok har bestilt fly endnu, men de har mulighed for at gå ind og opdatere deres rejseoplysninger frem til den 22. oktober, så vi kan lave en shuttleplan ud for dem, og de ved, hvad tid de skal til lufthavnen igen. Der arrangeres daglig shuttle fra hotellerne ud til messecentret og tilbage igen. Og vi arrangerer også shuttle til festmiddagen, så de kan komme frem og tilbage. Der kommer til at være shuttleplan ude på hotellerne, så de ved, hvornår de kører, og også i forhold til, når de skal med fly hjem, så bliver der skrevet, hvad tid hr. Schmidt han skal med, sådan så han ved, at han skal med 7:30 for at nå flyet klokken 10. Ja. Ja. Det var egentlig lige det, jeg havde. Ja, vi glæder os bare til at få jeres gæster til Agromac og give dem den bedste oplevelse. Godt. Lad os give Maja en hånd. Og inden du smutter, Maja, er der flere spørgsmål? Fordi det her, det er jo vigtigt, og det kan også være lidt kompliceret. Er der nogen spørgsmål? Og ellers kan man finde dig hernede. Vi står hernede, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Og hvis der er nogen, der skal skrives op til at komme ind i systemet, så kan I også komme forbi og få vores mailadresse, så I kan sende jeres oplysninger til os. Lige præcis. Ja. Godt. Jamen altså, så er vi jo ved vejs ende, og jeg har gode nyheder, fordi selvom vi er en international messe, så skal vi altså have dansk smørbrød til frokost, så det håber jeg, I kan leve med. Og nu er vi nået til afrundingen. Vi har nogle vigtige datoer. Vi har også været igennem det. Maja har lige sagt en del af dem. Majbrit havde også nogen, men altså den 4. september, deadline for tilmelding af nyheder til Agromac Stars. 17. september, sidste deadline for internationale gæster. 24. september udsender vi Agromac Stars resultat. 19. oktober, deadline for tekniske bestillinger til standen. Og så har vi den her fast track ordning på Stars, og der er deadline den 26. oktober. Ja, og som der står hernede i bunden, der er stadigvæk mulighed for at tale med de gode mennesker hernede, men nu er jeg og vi nået til vejs ende for den her kick-off, og jeg kigger ud. Er der nogen spørgsmål, nogen kommentarer, nogen der vil sige noget på falderebet? Ellers så kan jeg faktisk sådan, jeg kan kigge ind til smørbrødet nu, så der går ikke lang tid. Jakob? Ja. Ja. Nej. Det er gratis. Ja. Der kommer ikke en ekstra regning. Er der? Ja,
Jens, ikke? Ja. Majbrit, hørte du den? Prøv lige at sige det en gang til. Godt. Man kan se det via backend, bare ikke på sin telefon. Ja, og der er et ønske om, det kommer i en nyere version til telefonen. Det er noteret. Er der flere spørgsmål? Flere kommentarer? Nej, det er der ikke. Godt. Jamen ved I hvad? Så siger jeg tusind tak, fordi I er dukket op. Tak for gode spørgsmål og så videre. Og så ses vi igen, i hvert fald senest den 24. november, til en fantastisk god Acromec. Tak for nu. Nu er der frokost.